Nu vil jeg bevise hovedsætningen om arealbestemmelse. Jeg vil både vise den algebraisk og grafisk, men jeg vil starte med den grafiske del. Det hele det her bevis, det går ud på, det er jo at sige, når man har to funktioner, og man gerne vil finde forskellen på deres arealer, jamen så kan vi egentlig bare minus dem hinanden. Sagt på en anden måde, så kan man bare tage den øverste funktion minus den nederste funktion. Vi har altså integralet fra a til b af f af x minus g af x i forhold til x. Og nu vil jeg så gerne vise, at jeg godt kan tage integralet hver for sig, og så minus dem i bagefter. Så jeg kan finde arealerne af de her to funktioner hver for sig, og så minus dem bagefter. Det er det hele beviset her ligesom går ud på. Så det vil sige, at det er det samme, som jeg kan finde arealet fra a til b ved at integrere f af x i forhold til x. Og så kan jeg egentlig bare minus det med mit integralet fra a til b af g af x i forhold til x. Det vil jeg så lige vise ved at tegne det grafisk nu. Her er min x-akse, her er min y-akse heroppe. Så har jeg en f af x-funktion. Den kan vi tegne sådan her. Det er min f af x. Godt. Så har jeg også en g af x-funktion. Den ser sådan her ud. Så nu vil jeg ligesom bevise, at man bare kan tage den øverste funktion minus den nederste funktion. Og så får man forskellen på de her arealer. Godt. Ved ligesom at tage vi har jo selvfølgelig, nu skal vi lige huske vores grænser. Vi har den nedre grænse her, der er a, og den øvre grænse heroppe, der er b. Så nu vil vi gerne starte med at finde arealet mellem a og b i funktionen f. Godt, vores funktion f det er den her. Og imellem de her. Så det vil jo sige, at arealet mellem a og b under grafen for f, det kan vi jo lige markere med sådan en grøn en her. Det er hele det her stykke. Godt. Det vil så sige, at det her det er faktisk det samme som det, jeg har markeret med grønt. Godt. Så kan vi se på, hvad så med min g af x? Jamen, det skal jo være mellem min nedre grænse og øvre grænse, det skal være over x-aksen, og det skal være under min g af x. Jamen, så bliver det jo nødt til at være det her stykke. Så det markerer vi lige. Og det er jo det samme som en g af x. Altså integralet mellem a og b. Godt. Så siger vi jo, at jeg skal tage min grønne minus min røde. Altså min grønne areal minus det røde areal. Jamen, så kan man jo egentlig hurtigt konkludere, at så har vi jo kun det her op tilbage. Altså det gule skraveret tilbage. Men det var egentlig også det, vi gerne ville finde. Fordi vi vil egentlig bare gerne finde forskellen mellem de her to arealer. Og forskellen mellem de her to arealer, det må jo være den her op nu. Så nu har vi egentlig bevist, at det her lighedstegn, at det egentlig er rigtigt. Man kan jo så også godt komme ud for situationer, hvor de her graf, de ligger under x-aksen hernede. Jeg vil lige prøve at tegne dem. Vi har igen vores y heroppe, akse, og igen vores x-akse herude. Så kan vi jo komme ud for, at vores f af x, den ligger her. Og så vores g af x, den går her. Godt. Igen, det er jo egentlig den samme sætning heroppe, vi skal bevise. Så hvis vi siger vores f af x, hvis vi igen markerer den med en grøn. Nu skal vi lige huske at sætte vores grænser på igen. Så øvre grænse b,
og vores nedre grænse A. Sådan der. Men så skulle vi finde det grønne areal, altså arealet mellem den nedre og øvre grænse og over den her f af x og under x-aksen. Jamen det må jo sige hele det her areal. Det skriver vi lige med grønt. Sådan der. Så skal vi jo kigge på vores GX-areal, altså vores røde areal. Det skal jo igen være mellem A og B, under x-aksen, men over vores GX. Så det bliver hele det røde her, vi skriver. Sådan der. Godt. Så skal vi jo se på, jamen vi skal have vores f af x minus vores gx. Så det er jo hele det grønne areal her, minus vores hele røde arealet. Nu er det, man skal holde tungen lige i munden. Vi kan tage det med et eksempel. Hvis nu, at vores grønne areal, hvis nu det grønne areal, altså vores f af x, integralet, selvfølgelig mellem a og b, af vores f af x i forhold til x. Men hvis nu det giver os en mængde, der hedder minus 6, og vores røde areal fra a til b i gx i forhold til x. Men hvis det så giver minus 9, skal vi lige markere det, det er et rødt areal. Så for at finde det areal, som der er til forskel, og i det her tilfælde, der er det jo det her, der er til forskel. Der er det, der ligger mellem f og g her. Så skal man huske på, at vores sætning siger, at vi skal tage f af x minus gx. Det vil altså sige, at vi skal tage minus 6 minus 9. Fordi vi har jo minus 6 og minus 9, men det skal vi jo minus med hinanden. Og det giver jo altså 3. Det vil sige, at arealet af det herinde, det må være 3. Og det er den korrekte måde at gøre det på. Så der herved igen, så har vi egentlig bevist, at ved at tage vores f af x, altså vores grønne område, og minus med vores gx, som er vores røde område, jamen så får vi jo egentlig det her inde tilbage, som der er 3. Godt, nu har jeg ligesom bevist den grafiske del. Nu vil jeg gerne bevise hovedsætningen om arealbestemmelse algebraisk. Jeg vil gerne finde arealet mellem to funktioner, f af x og gx. Og det bestemmes jo ved, at man tager integralet fra a til b af min f af x minus gx i forhold til x. Hvor det gælder, at min f af x den er større end min gx, og alle x-værdierne, at de tilhører mellem, altså de er mellem min a og min b-værdier. Godt. Det jeg gerne vil bevise, det er jo, at man kan tage, at det her, det er det samme som det her. Altså at det her lighedstegn, at det gælder. Altså at integralet fra a til b af min f af x minus gx i forhold til x, at det er det samme som at tage integralet fra a til b af min f af x i forhold til x minus med integralet fra a til b af gx minus i forhold til x. Godt. Vi bliver nødt til at plusse en konstant, fordi hvis vi har et areal her, hvor der er noget, der ligger under x-aksen, altså der er minus, så kan vi ikke rigtig bevise det. Så vi bliver nødt til at plusse en konstant c. Men hvis vi plusser en konstant c, det gør jo egentlig bare, at vores areal kommer til at ligge heroppe i hele plusområdet. Fordi vi forskyder den jo egentlig bare. Så det er akkurat det samme areal, vi vil få ud af det. Antallet af enheder
af kvadratmeter, af kilo, kubikmeter og sådan noget, det bliver akkurat det samme. Så vi skal bare plusse en konstant. Så det er min post. Så det jeg siger her, det jeg siger, at min A1, det er akkurat det samme som min A2. Det her areal er akkurat det samme som det her areal. Godt. Nu kan jeg så begynde at bevise det. Det jeg gerne vil have, det er, at når jeg tager integralet fra a til b af min f af x, det skulle gerne være det efter her, af min f af x, så plusser jeg en konstant, og siger i forhold til x, så minuser jeg det med integralet fra a til b af min g af x, plusser igen en konstant i forhold til x. Fordi jeg vil jo gerne bevise, at det her, det er jo det samme som det her. Og det her er jo faktisk det samme som det her. Det var lige det, vi sagde. Hvis vi bare plusser en konstant, jamen det var det samme areal, vi kom frem til alligevel. Nå, men skal vi se på det her. Hvad er det, jeg kan gøre ved det her? Jamen, jeg kan se, at der står et minus imellem, og jeg skal integrere det. Jeg ved, at jeg har en regel om differens, og den siger, at hvis jeg har to funktioner, der skal minus med hinanden, der skal integreres, så må jeg godt integrere dem hver for sig. Jamen, det har jeg jo gjort, men så må jeg også godt gøre det tilbage igen. Så vi bruger reglen om differens. Det vil sige, at jeg får, at der står integralet fra a til b er det samme som at sige min f af x plus min c minus min g af x plus min c i forhold til x. Så skal jeg se på det her. Hvad kan jeg nu gøre ved det? Jamen, jeg har en minusparentes her. Den kan jeg jo ophæve. Men ophæver en minusparentes ved at ændre alle fortegn inden parentesen. Så vi skriver, at vi ophæver en minusparentes. Godt. Så får vi jo til at stå, at der står integraler fra a til b af min f af x minus min c minus min g af x minus min c i forhold til x. Fordi min g af x står i plus her. Jamen det skal jo så stå i minus nu, hvor jeg har ændret alle fortegn. Og min plus c skal jo så blive til minus c. For jeg har jo ændret alle fortegn inde i parentesen. Godt. Det jeg så kan nu, jeg kan jo faktisk reducere, fordi nu har jeg lavet en fejl. Jeg kan se, at jeg har skrevet, der skal selvfølgelig stå plus c hele vejen ned her. Godt. Men så har jeg jo en plus c, og jeg har en minus c. Jamen de går jo egentlig op med hinanden. Så jeg reducerer. Tilbage der har jeg integralet fra a til b af min f af x minus min g af x. F af x minus min g af x i forhold til x. Det er det, jeg har til at stå tilbage. Jamen så har jeg jo egentlig lige pludselig bevist det. For det jeg gerne ville bevise, det var, at det her, det er det samme som det her. Altså, at når man tager integralet fra a til b af min f af x minus min g af x i forhold til x, det vil sige, at man gerne vil finde arealet mellem to funktioner, jamen så må man egentlig godt sige, at man tager integralet af f af x plus en konstant, og så minus man det bare med integralet af g af x plus en konstant i forhold til x. Så nu har jeg jo egentlig bevist det her bevis. Så nu har jeg bevist det algebraisk.